Dette er Grønland. Kalaallit Nunaat, menneskenes land, grønlændernes land. Ærligt talt, hånden på hjertet. Hvad ved vi om det? Jeg mener, vi almindelige danskere uden særlig tilknytning til Grønland. Så nu for eksempel så noget som størrelsen af Grønland. Når dette program er forbi, skulle de gøre et lille eksperiment, hvis de har en globus og et stykke madpapir ved hånden. Læg det gennemsigtige papir over Grønland, tegn omridset og klip det ud. Prøv så at lægge Grønland med for eksempel det nordligste Peary-land i Skotland, og de vil se, at vort nordlige amt dækker hele Storbritannien, hele Irland, næsten hele Nordsøen, hele Frankrig og hele Spanien. Grønlands sydligste Kap Farvel når lige over Gibraltarstrædet, og Grønland dækker altså et område, der når fra Skotland til Nordafrika. Så stort er Grønland. Ved de forresten, at hvis al indlandsisen smeltede, ville vandstanden i samtlige verdenshave stige med mere end 6 meter. Der bor 500.000 mennesker på Grønland, og heraf er mere end 10.000 udsendte og fastboende danskere. Grønland betyder isolation i en grad, man har svært ved at forestille sig. Grønland betyder også menneskeligt fællesskab. Grønland er enorme kyststrækninger, ufattelige afstande og variationer fra det ene sted til det andet. En natur, der på samme tid er knugende og dragende, forskrækkende og skøn. Er der ikke noget om, at vi ved for lidt om baggrunden for grønlændernes indstilling og tankegang? Er det forkert, at vi faktisk ved for lidt om vores grønlandske landsmænds naturmæssige og kulturelle baggrund? Det er vist ikke helt forkert at sige, at et større kendskab og en bedre forståelse måske ville gøre det lettere at overvinde mange af de problemer, der tårner sig op i disse år. Radioserien Grønlands Kultur, som de vil kunne høre hver søndag formiddag kl. 10:10 på program 2, handler om grønlænderne og deres land. Emnerne vil spænde lige fra historie, naturforhold, erhvervsliv og sociale forhold, over moral, sprog, kunst og familieliv til sang og sagnfortællinger. Om kort tid åbner Nationalmuseet i København sin grønlandske samling, der har været lukket i en længere periode. Samlingen bliver åbnet i en ny og moderniseret skikkelse. Lad os høre lidt om den eskimo-kultur, som danner en væsentlig del af baggrunden for vore dages Grønland. Lad os besøge Nationalmuseet. Vi står i det nye Thulerum i den etnografiske samling på Nationalmuseet i København. Og det her, det er jo en nyskabelse på museet. Ja, det kan man sige. Jeg må betegne det som det sidste skridt på det museumstekniske område. For ikke alene er vi her i dette rum blevet fri for de irriterende små etiketter, som folk så ofte har klaget over, at de ikke kunne læse. Her får vi nemlig forklaringen på et højttaleranlæg. Og hvis man ikke forstår dansk, så kan man få det forklaret på engelsk eller på grønlandsk. Det er i hvert fald noget, der ikke har været vist nogen andre steder. En forklaring på 3 forskellige sprog. Og det er jo noget, der er helt anderledes, end det var, da man startede. Ja, det skal jeg love for. Nu startede etnografisk samling meget langt tilbage i tiden, helt tilbage i 1841, og etnografisk samling er et af de ældste etnografiske museer i hele verden, og har siden da vokset til at være et af de største i verden. Det er ikke det allerstørste, men et af de største og et af de mest komplette. Det store spring kom, da Knud Rasmussen kom hjem fra 5. Thule-ekspedition med de store samlinger. Det drejede sig om 15.000 genstande, og dem var der ikke plads til i Prinsens Palæ. Og det var vel en af hovedgrundene til, at man samlede ind til et nyt nationalmuseum, som vi åbnede her i 1938.
Som leder af den etnografiske samling er de jo også ledere af verdens største eskimoiske samling. Ja, det må man sige. For det er jo ganske naturligt, at vi har den største grønlandske samling. Det har vi haft de naturlige betingelser for. Men ud over det har vi også de mest omfattende samlinger fra hele Eskimo-området. Og det skyldes netop Knud Rasmussens 5. Thule-ekspedition, hvor man kom hjem med, som jeg sagde, 15.000 genstande og fra Canada og fra Alaska, og tilsammen giver det langt de største Eskimo-samlinger i verden. Hvordan tror de, Knud Rasmussen selv ville have præsenteret sin samling, hvis han havde levet i dag? Ja, jeg ved ikke, om han havde gjort det, som vi har gjort det. Det er muligt, for han var en fremskridtsmand. Men det er interessant at se, at da vi åbnede samlingerne her i 1938, der var de beundret af videnskabsmænd, der kom her netop til København i det år, som en storslået og moderne udstilling. Men i løbet af de godt 30 år, der er gået siden da, der er museumsteknikken gået sådan frem, at vi nu betragter den som forældet, og derfor er vi begyndt på at nyopstille hele Eskimo-samlingen. Og det er det første rum, der er blevet færdigt, det vi ser på i dag. Hvor gammel er Eskimo-kulturen? Ja, vi må regne med, at den er cirka 5.000 år, hvis vi regner med dens opståen i Alaska, men det er noget, der er delte meninger om. Nogle mener, at den er kommet som en indlandskultur fra Canada, hvor den så har bredt sig langsomt ud mod kysterne, mens andre mener, at den er opstået i det indre Alaska. Men helt sikkert er det, at det er asiatiske folk, der på et eller andet tidspunkt er kommet fra Sibirien og vandret østpå. Hvornår og hvordan er Eskimo-kulturen, der er kommet til Grønland? Ja, man må forestille sig, at folk er vandret østpå gennem hele det kanadiske område, følgende moskusokserne i det første, som vi kalder Independence 1-kulturen, som var omkring 2000 før Kristi. Altså, folk har fulgt fangstdyrene østpå. I første omgang nord om Grønland, altså i det, vi kalder Independence 1-kulturen. Og næste bølge? Ja, næste bølge bliver så Sakrak-folket, som primært følger rensdyret, og de drog ned langs Grønlands vestkyst og bosatte sig på det, vi nu omtaler som Vestgrønland, og de kom ned om sydspidsen op til omkring Ammassalik-distrikt. Og det er altså de folk, vi har nu der. Nu må man ikke forestille sig med disse, at det er bølger, disse indvandringer, store folkevandringer. Det har været 1, 2, få familier sammen, som har vandret efter disse dyr. Det næste er så Independence 2-kulturen omkring 700 før Kristi, og der har vi endnu en rest ned omkring Diskobugten af Sakra-folket, som nu har tilegnet sig fangsten af havdyrene, især sæl og sæl ved åndehuller på isen om vinteren. Så kommer vi til Dorset-perioden, hvor det vigtigste fangstdyr er hvalros og sæl, og de har stort set fuldt samme rute som Sakra-folket. Og den næste bølge kalder vi Dorset 2-perioden, 700 efter Kristi, hvor man vandrer dels nord om og dels syd om, men ikke når ret langt. Vi ved ikke, hvor langt. Og den næste periode er så Thule-kulturen, som vi sælger til 900 til 1200 efter Kristi. Og der er man også draget både nord om og syd om. Og karakteristisk for Thule-kulturen er, at man nu kan fange de store grønlandshvaler, de meget store pattedyr. Og vi kan måske lige nævne, at det er samtidig med, at vikingerne kommer 985 og slår sig ned i Østerbygden og Vesterbygden på vestkysten. Kultursammenstødet der var jo temmelig blodigt. Ja, og det endte jo med, at nordboerne måtte bukke under. Det er rigtigt, vi har mange beretninger om blodige sammentræf,
Men det er nok et sammenspil af mange faktorer, der har gjort primært vel nok tilpasningen til dette arktiske klima, som nordboerne har svært ved at klare, men som eskimoerne har magtet til fulde. Og så er vi oppe i 1500 efter Kristi med den sidste bølge i Nusuk-kulturen, som breder sig faktisk talt over hele Grønland. Og så er vi altså oppe i kolonisationstiden med Hans Egede 1721, der kommer til Grønland. Hvordan finder man frem til alle disse fakta? Ja, det er jo arkæologens opgave. Det er man kan vel godt sige, at den grønlandske kyst er et eldorado for arkæologer. For de ligger ganske tæt bopladserne over hele kysten. Og under tiden kan man være så heldig, at man finder de samme eller forskellige kulturer, som har boet på det samme sted. Og der er det primært mødingerne, som har betydning. Altså folk har simpelthen kastet deres affald uden for husene på de samme steder gennem århundreder. Her ser vi nogle af de materialer, som eskimoen har for hånden. Og primært for at flænse og skrabe sælen ser vi først kvindekniven, den såkaldte ulo, som findes i hele Eskimo-området fra Alaska til Grønland. Og ovenover forskellige former for skraber til skrabning af sælskinnene, enhåndsskraber øverst og en tohåndsskraber her, altså hvor man benytter begge hænder. Og af sælskinnet kan man bearbejde mange ting. Her til opbevaring af nåle, et nåleskind, og hvor man forneden har hængende fingerbeskytterne til de første syringe. Et stykke senetråd her er meget, meget vigtigt for eskimoen, hvor alt skindtøj bliver syet med denne senetråd. Den har den store fordel, at den ikke skærer i skindet, og at den svulmer op, når den bliver våd, således at den udfylder hullerne fuldstændig, for eksempel i en keramikkant, så den på den måde er helt vandtæt. Vi skal lige have at vide, hvor gammel er så nogle ting som de her? Ja, disse er ikke særlig gamle, men altså vi finder de samme ting, naturligvis forskellige typer, men de samme redskaber finder vi 2000 år før Kristi i Grønland, og vi ser grønlænderpiger bruge dem i dag. En skraber som denne vil man meget ofte se vil være erstattet af en leverpostejdåse for eksempel i dag, men funktionen er fuldstændig den samme. Det er kendetegn for eskimoen. Han har jo ikke nogen skruestik at holde sine ting i. Og en konsekvens er, at man ikke har noget at spænde fast i. Det er bordet, som man stadigvæk ser ældre grønlændere benytte, og som de foretrækker frem for moderne bord, man kan købe i butikken, hvor man har et mundstykke, og hvor man presser bordet ned mod den genstand, man borer i. Det har altså den fordel, at man arbejder med dette bord kun med én hånd, således at den genstand, man vil bore i, det er den, man holder og presser op mod i det, man borer. Og på dette lange stykke, her stykke rentak, kan vi se, hvordan eskimoen har klaret sig uden sav. Vi har jo været lidt inde på det, og det er jo en kendt ting, at sælen har betydet forfærdeligt meget for eskimo-kulturen. Hvorfor egentlig? Ja, fra sælen har man jo fået klædedragt, altså skindet er jo noget af det vigtigste af dyret til klædedragt, kajakbetræk, konebådbetræk tidligere og telte. Og så kommer vi jo lige inden for skindet, kommer vi ind til spæklaget, og spækket har været medvirkende til, at eskimoerne overhovedet har kunnet overleve i dette barske klima, som vi sagde. Ved at man fandt ud af, at man kunne smelte denne spæk til træn og bruge den i vægstenslamperne, altså lamper, man skar ud af vægsten eller fedtsten. Og så kommer vi ind til kødet, som jo også
er meget væsentligt, at man har både til mennesker og til hundefoder. Kajakkerne kommer vi jo naturligt ind på nu. Ja, fra sælskindet med betræk til kajakken, og der var det kunne vi måske kigge på en af de kajakker, vi har her på museet. Hvor lang er sådan en kajak? Den er en cirka 5 meter, godt 5 meter. Her i Grønland og også i Alaska. Men i Canada, hvor kajaktyperne virker, man kan også sige lidt mere klodsede, da de hovedsageligt bruges på indsøer og floder, der virker de klodse i forhold til denne elegante form, som er lige velegnet til at følge oven på bølgerne som banan, og den kan skyde gennem bølgerne som projektil. Det er altså et havgående fartøj. Inderst er altså et træskelet, som fangeren selv laver, og derefter kommer kvinderne ind i billedet ved at sy kajakken, som skal gøres færdig på en dag, mens skinnene er fugtige og tilpas smidige. Og alt udstyret på kajakken udarbejder fangeren selv, altså manden. Dog ikke pelsen. Her har han det, vi kalder en kajakpels, eller helpelsen, som slutter tæt om håndledet og om hovedet og ned omkring kajakringen her, så den er helt vandtæt. Så han kan foretage den såkaldte kajakvending, i modsætning til halvpelsen, der kun går herop og kun tager imod bølgeskvulp fra havet. Han er altså på vej ud til fangst. Han er på vej ud til fangst, ja. Det kan vi blandt andet se, at hans harpun hænger hernede. Den er ikke kampklar. I det han når fangstpladsen, vil han lægge den op, helt klar til at tage. Man skal lægge mærke til, at spidsen på harpunen vender bagud, således at han løfter sin harpun på denne måde, så den er klar. Ellers skulle han have fat på den på en mærkelig akavet måde. Men inden vi går over til selve fangsten, lad os lige se, hvordan han ror. Ja, han har jo altså sin kajakroer her, som oprindeligt blev lavet at stå i drivtømmer, men nu selvfølgelig fra træ købt i butikken, og så forstærket med ben på kanterne. Der har to formål. For det første, at træet ikke bliver flosset forår og efterår i isen, og så for det andet, som fangeren selv siger, at når man dypper et stykke træ i vand, så vil vandet altid dryppe fra det, og det er nok til at jage en selv væk i vandet. Men ben, der er det ligesom, alt vandet løber fra i det, jeg løfter den, og så bliver vandet hængende på og drypper ikke fra benet. Hans vigtigste fangstredskab, det er, som vi nævnte, harpunen, som hænger her. Vi kan se, at den er ikke gjort klar til, fordi på harpunlinen heroppe, på det vi kalder kajakstolen, sidder harpunspidsen endnu, som skal anbringes på harpun forskaftet. Ja, nu kan vi ikke tage harpunen af, fordi den sidder fast. Men vi har en anden en. Ja, vi har en nøjagtig magen til hans her. Det vil sige, nøjagtig magen til er den ikke. Dette er den, vi kalder en knopharpun, og her en vingeharpun, som altså bagtil består af 2 vinger, som foretrækkes af nogle fanger for styringen, såvel i luften som i vandet. Og han kaster så sin harpun ved hjælp af et kastetræ. Ja, hvordan fungerer det? Ja, det kender vi fra mange steder i verden, at den virker som en forlængelse af armen, hvor våbnet altså får meget større kraft end ved blot et spyd, man kaster med hånden. Han har så kastet sin harpun. Og så spydet far afsted, ja. og kastetræet, det beholder han. Det beholder han, ja. Det vil han som regel tage mellem tænderne, og så han ikke mister det, eller hvis der er tid til det, stikke det ind under en af forremmene på kajakken. I det han så harponerer dyret, så er funktionen den, at harpunspidsen brækker af og borer sig ind i dyret, og hele linen ryger af på denne lille tab her, så linen er løs, og selve harpunen ligger altså i overfladen, og den mister han altså aldrig, den flyder, den kan han altid samle op senere. Princippet er så, at harpunspidsen borer sig ind i dyret, og den er altid anbragt ved 2 huller midt på harpunen og ikke ude for enden, således at den vil gå på tværs
det vi kalder en tærsharpun, så den ikke glider ud ved trækket, der kortet og kommer. Den spids der, den sidder nu inde i dyret. Den sidder i dyret, ja. Og så ruller linen så ud med voldsom fart. Og han skal passe på at styre sin kajak, så dyret er på hans højre side hele tiden. Så linen rulles ud, og inden linen er helt rullet ud, griber han så bagud og kaster sin fangstblære i vandet, som så ligger og flyder på overfladen. Og det kan han følge. En lille sæl vil være nede 5-6 minutter. De større dyr, som klapmyssælen, remmesælen, valros, narhval og hvidhval, kan blive nede 10 minutter til et kvarter. Men han kan altså hele tiden se, hvor dyret er. Ja, han kan følge dyrets bevægelser på overfladen ved denne fangstblære, og så være klar med sine linser i det dyr dukker op, den lille linser, som har sin plads her på højre side på kajakkens fordæk. Ved siden af linseren, som han altså dræber dyret med til sidst, skal vi måske lige nævne, ligger fuglespydet. Og så er det jo naturligt også at sige, at de to ting i dag er afløst af rifler, der ligger i hylstre foran manden. Bliver kajakken brugt i dag? Den bliver brugt meget, og stort set som denne kajak ser ud her. Man går ikke så meget ud af den, man har ikke den meget fritid til at forarbejde alle de små ben og tandting. Og så er kajakbetrækket nu ofte erstattet af lærredsbetræk, som får 2-3 gange plastikmaling, men som foretrækkes selv af de såkaldte storfangere på grund af deres altså plastikmalingens elasticitet i isen, når de går ud igennem den tynde is, i modsætning til skinnet der. Der er en ting, som man måske kan undre sig over. Hvorfor har han 2 tommelfingre i sin vante? Ja, det er på kajakvanten har 2 tommelfingre, fordi den virker som en reservevante. Når handsken bliver våd, eller vanten bliver våd inde i hånden, så kan han vende dem om og have en ny tommelfinger på den anden side. Dette er det andet og sidste tv-program, der danner optakt til radioserien Grønlandsk Kultur. Den serie, som de vil kunne følge hver søndag formiddag kl. 11:10 på program 2, Vinteren igennem. Billederne her er fra de større byer på Grønlands vestkyst. Når vi har set nogle glimt fra det nye byggeri, skal vi besøge Nationalmuseet i København, hvis grønlandske samling, der har været lukket for offentligheden i en længere periode, om kort tid åbnes i en ny og moderniseret skikkelse. Vi skal blandt andet se på boligen i den eskimoiske og grønlandske kultur gennem tiderne. Her er opbygget lidt af et polareskimoisk vinterhus. Det ser jo helt anderledes ud, Kjeld Hansen, i virkeligheden. Ja, her ligger huset som ruin, men det ligger samtidig sådan, som man vil finde husene, eller fandt husene tidligere i Thule-distriktet, når familierne om sommeren havde forladt vinterboligen for at drage ud på teltpladsen. Man tog simpelthen et stykke af taget væk, for at der kunne komme frisk luft, og det kunne regne ind i de sommermåneder, hvor familien var væk. Nu er jeg sådan lidt forvirret, fordi når man taler om eskimoer og huse, så er det jo almindeligt, at man begynder at forklare noget om at skære brikker eller byggeklodser ud i sneen, den hårde sne, og så bygge det, man kalder en iglo op. Ja. Og så en snehytte.
Nu må vi sige, at ordet iglo er altså det grønlandske ord, eller det eskimoiske ord for et hus. Det betyder simpelthen et hus. Men det er rigtigt, at man har snehuse, men det har aldrig været nogen permanent bolig for grønlænderne og polareskimoerne her. Der har det kun været en rejse til rejsebrug, man har benyttet den. Men der er vist kanadiske stammer hos centrale eskimoerne, hvor de bor hele vinteren i store snehuse, og ofte er de bygget sammen i en form for rækkehuse. Men her er det altså kun til fangstture, til overnatning ude, ikke permanent bolig. Det er altså en permanent bolig, Ja, og nu hvor ser hele familien har levet hele vinteren igennem. Ja, Der er jo ikke meget plads. der er ikke meget plads, men man har til gengæld, tror jeg, haft en pinlig orden i sine ting. Det har man simpelthen været nødt til, når der var så lidt plads. Der har ikke været plads til rod her. Men man har under briksene, såvel sidebrikse som liggebriksen, her har man rum inde, hvor man kan anbringe, stikke tingene af vejen, og hvor hver ting har haft deres ganske bestemte plads. Jeg sidder her på den bagerste store briks, som er sovebriksen, og på siderne har vi arbejdsbrikse for kvinder og mænd, og det har samtidig været gæstepladsen, hvis der er kommet tilrejsende. Så må man forestille sig, at her har været et tykt lag lyng, og oven på dette de store brikseskin, fortrinsvis bjørneskin, renskin eller muskusokseskin, og så væggene har været beklædt med, eller tapetseret, kan man sige, med sælskin, som er blevet anbragt her, gjort fast med træpinde eller sælribben, som er stukket ind, så man på den måde har fået en meget lun og meget varm bolig. Og så må man forestille sig, udenom disse sten har der været et tykt tørvelag, og yderst har sneen så skabt den sidste isolering. Og alle spørgsmål om, hvordan hverdagen er gået, og hvordan livet har været for de gamle og de unge osv., det er noget, vi vender tilbage til i nogle af de senere radioudsendelser. Men hvordan har man nu levet om sommeren? Ja, om sommeren flyttede man som sagt ud i telte og boede inde i fjorden. Man startede med Umijakken konebåden, rejste ind og fandt en sommerboplads. Ofte det samme sted, man opsøgte hver år, hvor sælerne trak, hvor der var fugleliv, fiskeri. Og der boede man så ind til efteråret, og man flyttede tilbage til denne bolig. Der kunne man risikere, at der så boede en anden familie i dette hus, som man nu med møje havde gået og bygget med sin familie, fordi alting hos eskimoerne er fælles eje. Men det tog man ikke så højtideligt, for der var altid huse nok, der kom jo ikke pludselig nogen langvejs fra. I midten af 1600-tallet er man flyttet sammen i større huse. Det havde mange årsager, at man fandt det praktisk at rykke sammen. Der var huset altså betydeligt længere end dette, og man havde så brikseafsnit til hver familie. Og man boede altså i disse store vinterhuse i nogle steder en 100 år, 200 år. De sidste blev forladt ret sent op i vort århundrede på østkysten i Ammassalik distrikt. Så gik man atter over til enfamilieshuse. Er der nogle steder, hvor man stadigvæk benytter den gamle husform? Ja, det er der. Vi finder den stadigvæk. Selvfølgelig mest i de egentlige fangerdistrikter, Thule og Upernavik distrikt, findes der enkelte jordhytter endnu, eller tørvehuse. Og det er gode og varme boliger, og familierne, primært er det, at familierne får et helt andet forhold til deres hus, ved at de selv bygger er med i hele processen, frem for at de står og afleverer nogle penge og står med hænderne i sælskinslommerne og kigger på nogle danske håndværkere, som bygger deres bolig. Men det er vel ikke sådan, så man kan sige, at det ligefrem er en fordel for dem, at de bor i den gammeldags form for huse? Socialt set vil jeg tro det, men rent sundhedsmæssigt ikke. Noget meget spændende er jo den grønlandske festdragt.
Det er jo ikke så tit, man ser den, om jeg så må sige, skilt ad. Nej, her har vi en grønlandsk festdragt skilt ad, øverst med den store, tunge perlekrave og med skind her og for ærmerne og perler for ærmerne også, og indvendigt består den af en silke anorak, som jo altså er købt i butikken. Og det er perlerne for et også. Man har ikke haft perler før de første europæere kom til Grønland, og det var hvalfangerne, man fik perlerne af. Nu køber man dem i butikken. Ja, udsmykningen og perlerne vender vi tilbage til om et lille øjeblik. Yderligere består dragten af disse små bukser, hvor den spraglede sælskind foretrækkes, og hvor man udfører et meget smukt skindarbejde af farvede skindstykker, som kaldes avidat. Det findes her på bukserne, og det findes i kamikken. For øvrigt også i kortere kamikker i dag, hvor pigerne bruger den til det europæiske tøj, og så med en kort kamik, men også med dette skindbroderi, eller avidat, som det hedder. Det er et utroligt stort arbejde at lave netop det skindbroderi. Det er et meget stort arbejde. Det er jo et større arbejde, end at lave perlebroderi. Det er betydeligt større arbejde. En hver af disse små skindstykker er syet med 2 sting. Man kan tænke sig, hvis man kun syede med et enkelt sting ned, så ville den lille flap hænge og daske. Den må fastgøres i begge sider. Og så farver, det er altså dette hvide afhårede sælskind, man farver. Tidligere med naturfarver. Nu desværre er mange piger begyndt at bruge plastikmaling, og det skaller jo af senere. Noget af det bedste er, når man køber rigtig farvestof og med olie gnider det ind i skindet. Eller man kan se grønlænderpiger i dag købe kulørte silkebånd i butikken, lægge det i en kasserolle med skindet og koge det sammen med, så det modtager farven, og det holder. Lad os prøve at skille kamikken ad. Ja, og det er altså ikke noget særskilt for festkamikken. Alle, både kvinder- og mandskamikker, består af 2 dele. En inderkamik, hvor håret vender indad, og en yderkamik, hvor hårsiden vender udad, når der er hår på, altså ikke på festdragten her, og med de afhårede skind. Imellem denne yder- og inderkamik lægges så et lag af hø, som om efteråret samles på fjeldet, altså som en yderligere isolering mod kulden. Men det er jo ikke hver dag, man går med festdragt. Det er jo faktisk ret sjældent. Ja, nu er det sjældent. Festdragten benyttes kun af pigerne til fødselsdage og ved højtider, jul, påske, pinse osv. Men en anden kvindedragt her, som har været meget udbredt, men som nu også er ved at forsvinde, er den såkaldte amat, hvor barnet hviler i en rygpose. Man kan se, det er et helt skind her. Denne pels er renskind, men den findes også i sælskind og også senere i lærred. Og her kan vi se perlerne, nogle af, der minder om de tidligste perler, der kommer op fra hvalfangerne, større og synes jeg, smukkere end de små perler, man køber i butikken nu. Princippet er altså, at barnet ofte nøgent hviler mod morens nøgne ryg, og hun spændes så, eller den lille spændes med denne rem ned om halen på den lille og op til brystet igen, hvor den så gøres fast, og barnet sidder godt og sikkert hele dagen under morens arbejde, og fordelen ved dette er, at hele trækket kommer over brystet her, så det generer ikke morens bevægelser. Der er nogle ganske korte sommermåneder, hvor polariske-morerne må afføre sig det meste af dragten. Ja, vi har et par små bukser. Ja, disse er nu fra Østgrønland, men er jo faktisk dem, der er bevaret i festdragten, og vi kender dem fra hele Grønland, og man kan se, at grønlænderpigerne De har været med på moden i mange år. De har været med på moden i mange 100 år, ja.
Og mens vi er med de små klædninger, så kan vi da helt til så slut. kan vi dårligt komme længere ned end dette nummer, som kaldes en nattit, som er den oprindelige kvinde husdragt. Hun havde altså ikke andet på. Det var alt, hvad kvinden behøvede at have på indendørs. Der har med de mange mennesker og med varmen fra spæklamperne, der har kunnet være en tropisk varme inde i disse huse. I en senere tv-udsendelse vil vi helt koncentrere os om den eskimoiske kunst. Derfor vil vi her blot strejfe den. Eskimoisk kunst hænger jo sammen med kunsthåndværk, det hænger sammen med åndemaneri og med så mange andre ting. Det er rigtigt, at eskimoisk kunst er nøje tilknyttet religion, magi, men også og ikke mindst erhvervskulturen. En smuk harpunspids for eksempel bliver ikke udført af den eskimoiske fanger, fordi han gerne vil eje et smukt redskab. Det er i første række, fordi han mener, at sælen eller det pågældende fangstyr foretrækker at blive fanget af et smukt redskab. De sidder her med et stykke eskimoisk kunst, der er typisk både hvad størrelse angår og hvad fantasiudfoldelse angår. Al eskimo-kunst er miniatyrkunst og beregnet til at holde i hånden og kunne vende og dreje og beføle fra enhver side. Og historien bag den er, at Knud Rasmussen besøgte en kanadisk eskimo i Central-Canada på sin 5. Thule-ekspedition, hvor denne mand levende fortalte Knud Rasmussen om en stor oplevelse, han havde haft nogle dage før, hvor han uden for sit snehus, som lå ganske tæt ved vandet, havde siddet med sin kone og sin dreng og set en vældig hvalroshan, der med sine 3 hunder drev forbi på en isflage. Og det var altså så betagende et syn for denne eskimo, så han ville slet ikke skyde efter dem. De havde blot nyt dette syn. Knud Rasmussen bad ham der om at tegne denne situation, men han undskyldte sig så og sagde, at jeg kan snitte den til dig i denne hvalrostand. Og det er altså det resultat, der kom ud af det. Han skulle simpelthen se tingene tredimensionelt. Man siger, at klæder skaber folk. På samme måde kunne man måske hævde, at nye klæder skaber nye mennesker. Hvordan befinder grønlænderne sig egentlig i det nye tøj? Befinder de sig i det hele taget? Har de en identitet som grønlændere?